Når I rejser indenrigs, tager I så bil eller tog? Bil. Ja, bil. Hvorfor tager I ikke? Nogle gange tog. Hvorfor tager I ikke toget så meget? Sådan, nu er vi med Roskilde, så er toget for det meste. Og når jeg sådan skal sådan længere uden Sjælland eller sådan mod sådan Nordsjælland, eller ja, så bliver jeg kørt mest i bil, vil jeg sige. Hvad kunne gøre den offentlige transport bedre i Danmark? Det gik hurtigere. Altså, kører for eksempel hurtigere tog eller sådan noget. Nok derfor man ikke tager sådan bilen mere i stedet for tog. Altså, som siger sådan, man skal vente på deres afgang, altså når den kører, og det skal man ikke med bil, så der kan man bare lige tage den direkte. Sådan, det er meget lettere til. Det er sådan lidt belastende. Okay, tusind tak. Når I rejser indenrigs i Danmark, tager I så bil eller tog? Bil. Hvorfor ikke tog? Fordi vores forældre har en bil. Ja. Hvad kunne gøre togtransporten bedre? Den kom til tiden. Ja. Samme her. Når du rejser rundt i Danmark, tager du så bil eller tog? Så afhængig af hvor jeg skal hen, så kan jeg tage begge dele. Okay. Hvis du kunne gøre noget med togene bedre, hvad skulle du sige? Så skal der flere bedre togforbindelser. Det skal ikke være så dyrt. Altså det er jo også ret dyrt, hvis du skal nogle steder. Så hvis du bare er på stykker, så kan det nogle gange bedre svare sig at tage en bil, og det er jo skide smart. Vil du så tage toget rundt i stedet for bilen i Danmark? Altså jeg foretrækker toget. Okay.